Hej med dig. Hej Axel. Hej. Synes du ikke, det er lidt creepy at to voksne mænd tager en masse små drenge og en hytte for at lege? Okay, drenge. Velkommen til første udfordring. En rigtig mand besidder råstyrke. Kom nu, drenge! Tag dig af! En rigtig mand skal have stamina. Skal du med? Hvad skal vi? Er det koldt, hva'? Er det koldt? Bøsse! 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 Kom, det er sammen.